2 ting. Det næste her, det er, at det rammer i øjet Pinocchio. Det var nummer 1. Og det andet i det her, ikke? Mads, det er, at du skal ikke ind, og du vil til at finde et emne, som man simpelthen godt kan lave. Og noget, man synes er interessant, men ikke noget, som har noget pornorelation. Jamen, Snor sagde, at jeg skulle gøre det, for han synes, det var interessant. Ved du hvad, Mads, nu igen, du kan blive med at lyve hele dagen lang, men det her, det hjælper dig ikke lige nu, fordi at vi kendte Snor er nok, det var noget af det sidste Snor, måske vil sige. Og helt ærligt. Nej, jeg sagde men faktisk det er en ting er, der foregår i dit hoved, det andet er, der foregår i Snors hoved. Jeg tror, der er lidt forskellige ting, der foregår lige. Ja, han er mere til. Men Mads, du kan jo... Hvorfor må han ikke skrive om sex i haven? Altså, hvordan vil du historisk starte? Det er sådan, at skrive om sex i haven. Fortæl, hvordan folk har det med det. Ja. Det er det, Mads gerne vil. Så kan jeg interviewe folk her på skolen og spørge dem om, hvordan det går. Hvis du skal have noget, Mads. Ej, vi skal nok lade være med at grine. Men Mads, hvis du skulle have noget, som minder sådan lidt om den der, hvor det så så kan du være et eller andet med, at hvor meget grænserne er rykket fra, at dengang, hvor man simpelthen ikke måtte vise noget, hvis man var kvinde, altså fra knæet op efter, ikke? Og så til hvad vi har i dag, altså, ikke? Og så kan man skrive til den gang, hvor man havde stor forskel, altså nu kan man skrive et andet. Det kunne være, at et eller andet historisk stor ramaskrig. Hvad er du egentlig skrevet indtil videre, Mads? Altså, jeg har skrevet sådan. Sex i haven. Det er dejligt, for så er det ikke lige så varmt, som når man gør det indenfor. Og det giver også en frihed at gøre det udenfor. Altså, der er nogle problemer, man et stykke har taget højde for. Dels at det der generelt med alle de der sådan, man skal bestemt ikke godt efter, at jeg vil ikke lidt. Man skal jo ikke tage det sådan med efter aftenskumringen og sådan. Fordi at det generelt kan være et ekstremt stort problem med i den der sammenhæng. Og det er, der er ikke noget, som er sådan en helt myggeskærm ind på din krop. Altså, især på den måde. Der. Det må gå ondt, imens man... Og Mads, det er bestemt ikke særlig sjovt. Og så er der et par andre ting i det også, Mads. At hvis du nu har din have, lad os sige, at den er ikke omgivet af store husliv, simpelthen ikke. Og folk kommer forbi, så vil nogen måske opfatte sig som en eller anden form for... for at se på, måske ikke, altså hvis der kommer børn forbi, så altså hvorfor står du blottet der foran sådan nogen, ikke? Han har jo bare sex i haven. Ja. Og så er der andre ting i det, Mads, der også er problemer i. Det kunne være sådan, at forestille sig... Ja, hvis nogen råbte meget højt. Forestille sig en bjørne på, der kommer til at ramme ind i nogle tisler, ikke? Altså det er heller ikke sådan... Det er heller ikke altid lige det sjoveste, altså det er ikke godt sådan, der er så der er store problemer med sådan nogle ting som sex i haven. Det er ikke altid lige nemt. Og der er så græs og sten og ting, nu der er et eller Det er der altså folk, der tænder på at få op i. Jamen det er også folk, der har en mærkelige lyster, men altså det er... Men det er der dem, der gør. Nogen, der gør. Men nu her skal du ind og finde noget som noget andet. Og jeg kan godt... Jamen Snor, han synes, det kunne være meget sjovt. Vi har en journalist, der ikke er helt 100% ærlig. Jeg tror, han er for Ekstrabladet, for eksempel, ikke? Men han påstår, at der blev gode idéer at bide af relationen til, at det var det, han fik den gode idé fra. Og Snor, var det ikke din idé? Nej, okay, det er så... Jeg står undskyld, det er godt, det var din idé, men han driller, så det er drik. Han driller, men det er skidt med, men Mads, nu skal du gå ind og finde et emne, som du har stået om, og det må godt være sådan noget som pesten, Mads. Og Europa, den sorte død, det kan også være, hvis man har... Sexsygdom! Det kunne, Mads, hvis du tager noget og skriver om det, fordi at for 50 år siden anede vi noget, der hed AIDS. Det er ikke, der er noget, der hedder AIDS. Og du kan godt, hvis du nu skulle have det Sex and the City. Mads, Sex and the City. Hvis du skal skrive om noget med sådan noget i den retning, så skal du på en eller anden måde gøre det lidt seriøst, så det også bliver ansat. Og ikke bare noget som bare, hvor at, der kun er et ord, der faktisk betyder noget for dig, og det er det med SEX, hvor det bare er det, der betyder noget i hovedet på dig. Og der er danset en masse bedre hoved på dig, og det er kun det, du lige kan tænke på nu. Ikke? Så derfor er det sådan, at det er vigtigt, at du får skrevet noget andet. Hvis du skriver om sexsygdom, så er AIDS jo ikke særlig rart at skrive om, fordi at tænk, der er en sygdom, som dræber nogen, der elsker med sex and the City. Men man kan godt skrive om det problem, ikke? I Afrika, så er der nogle steder, der er omkring 60% af befolkningen, der har AIDS, og ikke lever længere end de bliver 30 år, ikke? Altså, der er jo også en grund til, at rent seksuelundervisningsmæssigt, at hvis man har forskellige partnere, ikke, og ikke har et fast forhold, så er der klart, at man skal beskytte sig, ikke? Fordi ellers er der jo ikke... Ej, hvor kan du snakke meget, Rasmus. Det er da helt vildt. Jamen, jeg er lærer. Jeg kan snakke i mange dage i træk. Ja, trøste folk i maven. Jeg tror ikke rigtig, det er men nu er det ikke meget at stå på, at jeg er seksuelundervisning, Mads. Men derfor er det jo stadig sådan, at der er en grund til, at folk synes det, ikke?
Og der er også en grund til, at folk skal beskytte sig, uanset. Og hvis det, der står som her, mænd som har sex med mænd, altså hvis det eller også snore hjemme til bier, så. Hvad skal du spørge om hurtigt så? Om jeg har hørt på mandag eller næsten, der gerne giver, så sende mig en mail eller noget. Ja, eller til mig på Intra. Hold din op, Mads. Du sådan noget. Nej, vi mødes bare, når den er færdig med den, så mødes vi her. Det er jo tirsdag til torsdag. Jeg er altså heller ikke de næste 2 mandage. Vi mødes bare en af dagen, ikke? Du skal altså noget lave færdig. Ja, til om 14 dage skal jeg i hvert fald, ikke? Jeg er altså heller ikke de næste 2 mandage. Jeg har lige kommet i tanke om. Nej, sig det. Hvilken en af blå mand og hvilken en af pjek? Det er pjek, det er på mandag. Og næsten. Nej, og så næste mandag. Er der nogen, der blev mandag på mandag? Ja, det har jeg. Så er jeg heller ikke i skole på mandag, og den næste mandag igen, og den næste mandag. Jeg har jo mandag på mandag og på næste mandag. Men seriøst, hvis man skal skrive om det er sygdom og sikkert, så er det til at have et andet forhold. Man kan også have billeder af folk, der det der AIDS, og måske finde ud af, hvem den første dansker, der døde af AIDS var, ikke? Hvis man kan finde ud af det på nettet, ikke? Arne. Arne. Nej, Men folk, de hun hedder mente jo bare... Natasha. Jamen, seriøst, det er jo derfor, altså, det er rigtig fedt. Altså, selvfølgelig grund til, selvfølgelig skal Flot man beskytte sig, hvis man ikke har et fast forhold, det er klart, ikke? Og hvis ikke det er klart. Og hvis man er i tvivl om det, så er det hellere beskytte sig. Altså. Det kan være, det når på væk. Hvad laver I? Vi skal over have donuts til halv pris. Er det sådan, har I en fremtid Er der donuts til halv pris? Er det donuts til halv pris? Må vi godt gå og købe nogen? Det er kun lige her, please. Nej, det er tit, at det tager beklager, venner. Ej, hvor er du tavlig, Rasmus. Der er halv pris på donut. Du skulle lige have den, ikke også bare, man købe nogen med, så, men det du ikke. Nej, jeg ved det ej. Nej, vi kender dem jo ikke. Det er donuts. Seriøst. Så må vi så ikke skrive om donuts, så bliver vi nødt til at hente nogen. Du må godt prøve at finde noget inden for sex, men det skal bare være noget, som ikke bare går op i Pik og pat. porno. Ja, altså, Natashas udtryk er også okay, så det må ikke gå op i. Hvad sygt? Altså, du må godt skrive om sex, men du må ikke sige sex. Og det må han gerne, men det skal ikke bare ikke handle om. Syfilis er den yngste af de 2 sygdomme. Du skulle se, at han var inde i Word, så stod der analyse, så skrev sådan, analyse! Pædofili. Det kunne godt være overhovedet i tvivl om, hvor dine tanker er. Jeg er ikke en rigtig smule i tvivl om, hvad der foregår i hovedet. Så nu må vi godt gå over og købe donuts. Livmoderhals. Kraft. Det er jo... Kvindehandel. Må vi godt, please, hvis vi lover, vi ikke sige til nogen. Og vi kunne bare... Please, Rasmus. Må jeg så også få en hest? Altså, ved du hvad, altså, det er sådan generelt for drenge, der får heste og sådan rider, det er sådan, det er jo fint nok, men det er sådan, Nej. det er sådan lidt et specielt, men altså ikke, kan man sige. Men det er ikke det er sådan en lidt speciel dreng, det kunne godt være. Mads har en hest i baghaven, så det er 6 haver. Og du skal ikke være generet over det, men altså, faktisk er sådan, at med kærlighed til dyr, det er faktisk lidt lovligt. Der må ikke tage, der er nogen, der kommer ud, ikke? Altså, så derfor kan det godt være, at Frank har lige... Mads, det siger du bare, at du så knaller din Shetlands pony. Nu bare bliver det svært at blive gift. Nej, det er min hund. Ja, Mads, nu bare det svært at blive gift på Rådhuset. Men jeg vil forstå, at kommer snart Cirkus Spændingvej, så det må være et helvede for dig i øjeblikket. Sender du på dyr, Mads? Nej, jeg drev sgu. Må vi godt gå og købe en donut? Skal vi så lige gå ind og se, Så må hvad du du har også været få inde på? Nej, det er godt. Det er fandme dig, tak vi til kan gøre det så luft. Prøv at se, hun siger, hun begynder at provokere mig. Skal vi se, hvad hun har været inde på? Det var dig, der gik ind på det. Ikke, Nej, nu går det væk. og ingen Eller han tager min til. Ingen pornografiske sider, Ja, Mads. Mads, du må ikke gå ind og se porno.